Det kræver absolut ro, fordi det er stort set bassen, der spiller melodien. En usædvanlig ting i moderne popmusik. Absolut tyst. Så absolut sidste udkald, ja. Tusind tak. Tak skal du have. Tusind tak. Og det er det. Ja, ja. Det er Walt Disney's, den der, I ved fra julehalløjet. Den smukke When You Wish Upon a Star. Thank you.
Ja, det må der altså undskylde, Hugo. Sikkert, det må være lort at have på, det er godt klart. Men det er det rene plastik. Men den klæde... Det er sådan en Irma-pose over.